Søren, det er så efter sigende dig, der har vundet præmien. Det er jeg glad for at høre. Er du tilfreds? Meget. Hvordan, med hensyn til pengene, så er der jo en god formue. Hvad har du tænkt dig at bruge dem på? Jamen, jeg regner jo nok med, at så skal have ny tørretumbler. Og har egentlig også overvejet lidt, om man skulle have en campingvogn. Men ja, er ikke helt sikker. Hvordan har du tænkt dig at håndtere Jesper, som vil øjensynligt bliver ret skuffet nu, når han finder ud af, at det faktisk ikke er ham, der får pengene? Ja, men han må lære at leve med det. Okay. Hans erfaring inden for håndbold, den har åbenbart ikke været så god igen. Lige her til sidst, hvis du køber en campingvogn, må vi andre så låne den? Kun når der er Borg Havnefestival. Det er orden, tak.